Jeg kan bare godt lide hans sniper. Er nogen af jer, der har sniper? Den er brandvaren, der er kist der. Hvad siger du? Jeg kom sgu lige et level op der. Er I 19 nu dog? Skal der med ind? Er det dollar, den der? Det er dollar. Ja, det er pisse irriterende. Det er jeg mangler virkelig en god sniper, så det kan godt ind. Er I driblet igen? Ja, hvor skal jeg? Jeg ved ikke, hvor skal jeg. Nå, ja. Fedt, tak.
Ich bin. Ich bin Gott, der Hadermager. I got it. Ich kann ihn treffen. Ja. Why you still have a backup? That's it then.
lukker du snart klubberne. Oh, the old one. Right. Ah, I can't believe it.